sammen og velkommen til denne her video, som i dag bliver en lille weekendsvlog fra Jylland, tænker jeg, fordi at jeg tror ikke, jeg kommer til at vlogge så meget, at der er nok til en vlog i dag. Så jeg tænker, at jeg vlogger i dag og i morgen, og måske også i overmorgen. I dag, der er det torsdag, og vi er bare lige taget som tidligt til Jylland, vi kom i går, fordi at Peter har et møde i Aarhus i dag. Så vi er bare stået op, været i bad, lige gør os klar, og så skal vi faktisk ind mod byen nu, hvor han skal til møde, og så skal jeg mødes med min veninde Sofie ind og spise frokost på Emma. Jeg vil bare tage med en lille Jyllandsvlog. Det er så lang tid siden, at jeg har vlogget, mens jeg har været hjemme. Og se, hvem vi har her. Nå, er det så lang tid siden, der var på YouTube? Lille bumle. Let's go. Det er sommer i Danmark. Så du, hvad det her minder mig om at sidde her? Startede jeg rigtig mange af mine vlogs i mit sabbatår. Og så hyggede jeg mig bare, så kørte jeg bare rundt og hyggede mig. Jeg fik sat Peter af inden ved det der møde, og nu er jeg med det. Efter vi fandt en p-plads inde på Emma. Og jeg har seriøst ikke været her siden faktisk nok 2018. Ja, eller hvornår de der hvor de åbnede, men det er virkelig lækkert sted, vi har sat os ud i deres lille gård. Jeg har bestilt det helt samme som sidst. Æg med sådan noget oksepølse, hytteost og bolle med gammel knæks. Og hvad bestilte du? Salat med kylling. Det er smukt det hele, og så vil vi sætte en lille hyldeblomst. Flot glas. Nu vil vi spise. Prøv lige at se, hvor lækkert vi har siddet her. Vi har faktisk siddet her lang tid. Hvad er klokken? Klokken 10:03. Vi har bestilt, jeg har bestilt en islatte med hjemmelavet chai sirup. Det lyder så lækkert. Så har jeg bestilt en deres matcha hindbær skum. Den er den er også omvendt. Ja. Hindbær matcha skum. Hindbær matcha. Ja. Iced matcha latte. Med ja. Præcis, der var præcis. Det, jeg føler også, det er den, de er kendt for. Det vil vi bare have nu. Men vi hygger. Vi har meget at catch up på. Vi har ikke set den anden siden januar. For lang tid. For dårligt. Too bad. Vi har også lige fået et lille bananbrød. Deling. Det ser mums ud. Ligner Apollo. Klokken er blevet 5:30, og vi er kommet hjem igen. Og nu skal vi i Netto. Byen har nemlig fået en ny Netto, og det er lidt vildt. Og jeg skal have en Red Bull, og du skal have en Monner. Mm-hmm. Og så skal vi på Bellevue. Og Peter synes, det er lidt sødt, at vi også tror, vi har en Bellevue herover. Så nu har vi lige diskuteret om Aarhus er bedst, eller Jylland eller Sjælland er bedst. Og hun mener jo, at Jylland er bedre, fordi det er fastlandet. Jeg siger bare, det er lidt sødt sagt. Jeg siger bare, at det er mere ægte Danmark. Nå, se, ikke må gå. Åh, du er min baby, det er du. Skal du med en Netto? Det mås man ikke, når man er en lille våg. Der er da et billede af Bumle på Nettos logo. Nej, det var ikke sødt sagt, vel. Du er meget pænere. Det kan du ikke relatere til. Det var da vildt. Vildt. Tror du, om der er i Aarhus? Er det Natasha Tøsen og Farlef-drengen? Men skal vi mødes med dem? Nej, det tror jeg ikke. Kan vi ikke bare tage ud med dem i morgen? Så kan vi også spørge om Franne vil med. Ud og flytte fødder til lidt. Ej. 23 grader i solen. Det er skønt. Det er vildt. Vi har fundet vores første stop. Kæmpe. Skal du have den? Ja. Skal jeg tage den til dig? Ja. Til den oven på bilen. Okay, vi... Mys. Jeg var ikke med. Sødt. Okay, så har vi været i Netto. Jeg synes, det var en god Netto. Men jeg tror ikke, det går så godt, fordi vi var de eneste dag. En kæmpe Red Bull. En Monner med fersken smag. Hvorfor siger du kæmpe Red Bull, når din er lige så stor? Så kører vi hjem igen. Det var bare det. Jeg har ikke høretelefoner med til at redigere. Måske du kan tage musik i ørerne. Nå, vi er kommet hjem, og jeg skal have et glas med is, fordi der var kun varme måneder. Så drikker vi lige en lille energidrik on the rocks. Mums. Så skal vi sidde lige her. Peter skal arbejde, jeg skal redigere. Koncentreret. Arbejde. Bum bum. Jeg har fået redigeret video, og jeg tror måske også snart, at Peter han er færdig med at arbejde. Klokken den er 7. Og så har vi bestilt pizza til afhentning klokken 7:45. Så er planen, at vi kører på Bellevue i Rigskov. Og ser solnedgang og spiser pizza, for der er sindssygt godt vejr. Det skulle være den varmeste dag i år indtil videre, så det skal vi fejre. Så lige med at pakke en lille strandtaske. Jeg skal have med. Så pakker jeg også lidt. Jeg ser, om jeg ikke har nogle plastikkopper, fordi jeg kan bedre lide, eller jeg ikke bedre lide. Jeg kan selvfølgelig bedst lide at drikke vin fra et vinglas, ikke? Men jeg synes, det er ret hyggeligt, når man er på stranden. Hvad der gav med de? Der er lige to kopper, men de ser lidt sjove ud. Jeg synes bare, at drikke vin fra en plastikkop er definitionen af forår-agtig. Ja, der er en lille hul der, men det går sgu nok. Så er vi kommet til Bellevue. Rigskov, den ægte Bellevue. Hvis der er nogen, der ved, hvilken Bellevue, der kom først,
skriv det ned i kommentaren, og jeg så håber jeg, at jeg har ret. Og så har vi hentet pizza. Det er lille strandtaske med. Og så skal vi se The Sunset. Det er min yndlingsseng i hele verden. Hvis jeg skulle vælge, hvis man skulle vælge... Nej, det skulle man selvfølgelig ikke. Jeg kan bare rigtig godt lide det. Jeg har faktisk mange vlogs for mig og Franne, vi går lige her. Nå, hvis vi kigger ud. Ja, vi er der lige om lidt. Se. Nu bliver det godt. Men der er lige lidt hul i den ene. Der er lidt hul i den ene. Men det var langt over. Nå, okay. Det er lige ved for mig. Så er der lige udsigt indtil Aarhus. Se lige en smuk solnedgang. Lyserød. Lilla. Og så spiller vi det her spil, som er sådan nogle questions. Sådan nogle spil elsker vi. Og så snakker vi bare om life. That's life. Nå, det er faktisk blevet lørdag, og jeg vloggede bare ikke lige hele dagen i går, men der var heller ikke rigtig... Der kom en flag. Nå ja, der er nok konfirmation også. Der var bare ikke, der var ikke rigtig noget vlog i går, fordi at vi var, alt det var der, men vi var sammen med bedstefælder hele dagen. Så det var en hyggedag, vi var på Jensens Bøfhus og sådan noget, og nu er det blevet klokken 2, og det er lørdag, og vi er faktisk på vej til færgen tilbage mod København. Så jeg vil bare vlogge en lille smule i dag. Jeg har lige fået en lille madpakke med af min mor. Det er et rundstykke. Så er det runner, og jeg skal skynde mig hjem, fordi jeg skal til soldater-reunion. Okay, soldat. Vi er kommet til havnen. Hold on, wait a minute, all good, just a weekend go crew. At my house, every party, every weekend, so make me bounce around like I don't know, like I won't be alone. Bye. I'm just scared of the future. I'm alone, I'll be with you. Nu kører vi. Vi kører nu. Let's go on the ferry. Kan du godt finde ud af det? Jeg de havde ingen monner. De skulle lige have en monner, og de havde ikke. Så jeg købte en booster. Twix. Du må ikke få nogen. Det er ikke til dig. Det er ikke til dig. Nu sidder bare lige og spiller Ludo på Messenger. Wow. Wow. Okay, vi kigger lige ned, hvem der skal køre, for jeg gider ikke. Fordi at jeg synes, det er et rimelig godt argument, at jeg har kørt hele vejen fra København til Jylland. Vi står på C6 Pier. Den, der først får 3, vinder 3, slipper for at køre. Ja. Jeg taber altid C6 Pier. For nu? Det er C6 Pier nu. C6 Pier nu. Åh, hvor spændende. Nej, jeg lige. Nej, fuck, hvor er det spændende. Yes! Måske jeg havde kørt alligevel. Så kom bare du. Vi er kommet hjem, det var lidt tid siden. Jeg har bare lige været hen og hen en pakke og været oppe i Fields og fik sådan nogle ting. Peter han har taget ud med mine venner, spist sushi og sådan noget, og så købte jeg bare lige sunset med hjem fra Fields, fordi klokken er 7:30. Jeg tænker faktisk ikke lige at vlogge mere i dag, fordi det jeg skal lave resten af dagen er lidt en secret, fordi at jeg skal forberede noget til Peters fødselsdag. Så jeg bare lige sidde her og nyde vejret, der er stadig så dejligt vejr. Selv som jeg har bygget min egen sandwich, tunmus og rødløg og salat og sådan noget mums. Så den skal jeg sidde og spise nu, og så tænker jeg at vende tilbage senere. Mm. Okay, det her bliver en afslutning på den her vlog. Jeg forstår ikke, hvordan den er blevet så kort, fordi jeg filmede seriøst. Men det var alligevel kun 2 dage. Det vil være noget tid siden nu, for jeg har været ude af mit redigeringsmode. Eller hvad man siger. Jeg var lige en god periode, og jeg er ikke ude af den. Jeg har bare lige haft eksamen i sidste uge, der lige tog tid. Og så var vi i Sverige i weekenden, hvor det var sådan lidt pause fra vlogging og sådan noget. En lille kærestetur. Så jeg startede nyt fag den her uge, og... Der er en masse undskyldninger, og jeg har i hvert fald bare ikke fået redigeret den her video, så den er ved at være 2 uger gammel, eller anden uge gammel. 2 uger gammel sku. Det beklager jeg virkelig. Jeg håber ikke, at det er uinteressant. Nogle gange kan jeg godt selv have, når video bliver for gammel, og man ser mig det, fordi så er det sådan lidt, you know, ikke aktuelt. Men jeg håber stadig, at I synes, det var hyggeligt med en lille vlog hjem fra Jylland. Elsker jeg altid. Sådan. Og også som jeg sagde i starten af vloggen, det synes langt siden, at jeg har vlogget i Jylland. Så jeg kan ikke engang huske det, fordi at tit har jeg det bare sådan, at nu er jeg i Jylland, og det er dejligt, at jeg er endelig hjemme i min familie, og skal bare slappe af-agtigt. Så, og det er tit bare familiehygge med bedsteforældre og sådan noget, der ikke er så vlog-agtigt, hvor jeg bare gerne vil være i nuet. Derfor får jeg ikke vlogget tit for Jylland, men jeg er faktisk okay tit hjemme. Det kan I se, hvis I vil løbe på
Insta. Det her, det er altså bare lige en afslutning, og jeg håber, at I synes, det var en fin video alligevel. Jeg var sådan lidt skærp hosen eller lade være, fordi den blev sådan lidt næh. Og så synes jeg også, det ville være lidt underligt at filme endnu en dag, for jeg kunne altid tage en dag ekstra med, men så ville det være en dag tur, og så bla bla bla, jeg snakker. Jeg vil egentlig bare afslutte. Hvis I har sådan noget her til, så gå ned og skriv. Dejlig, dejlig Jylland. Så håber jeg, at I kan lide en video, jeg skal faktisk i Jylland igen i overmorgen, og det bliver skønt dejligt. Håber I kan lide en video, og jeg har det rigtig, rigtig godt, og så ses I bare i min næste video. Hej, hej.